Jeg vil gerne vise lidt om, hvordan man kan arbejde med lister i MATLAB. Indtil videre har vi set på, hvordan MATLAB kan gemme enkelte værdier i en variabel, som for eksempel a kan vi sætte til at have en værdi på 5. Og når vi har gjort det, så kan vi arbejde med værdien a og sige 2 gange a eller et eller andet. Og så bruger vi indholdet af, ligesom hvis vi havde skrevet det herop. Så kan vi regne med, at i det her tilfælde, så får vi 2 gange værdien a, der var 5, altså det giver et resultat på 10. I har også kort set på, hvordan man kan skrive ting ind som lister og vektorer og matricer med den her notation, med altså firkantet parentes start. Og så kan man skrive nogle værdier, der skal stå på første række i matricen, og så semikolon, så kan man skrive, hvad der skal stå på anden række. Så kan man få tastet en matrice ind på den her måde. Tilsvarende kan vi også taste en vektor ind. Og lad os bare tage en kolonvektor, der hedder 7 og 3. Her. Og den var vi i stand til at arbejde på. Altså gang sammen, eller hvad vi nu har lyst til at gøre. Men noget af det, der kan være, eller noget af det, der er vigtigt, når man arbejder med lister, det er, at jeg vil at være i stand til at hive et af værdierne i en matrice ud, eller en vektor ud. Så nu har jeg lavet nogle beregninger her, nu har jeg gemt værdien af a gange b i den variabel, der hedder product. Det kan man også se hernede. Og hvis jeg skal have værdierne her ud, så kan jeg sige product, firkant eller almindelig parentes 1, så hiver jeg det første værdi ud. Det vil sige en værdi på 13, og hvis jeg havde skrevet et total her i stedet for, så havde værdien 17 ud. Det vil sige, at jeg kan tilgå de enkelte værdier i en liste og bruge den til noget fornuftigt. Jeg kan også gøre noget tilsvarende, når jeg har ting i en matrice. Så lad os bare tage fat i A-matricen heroppe. Så hvis jeg skal finde bestemte elementer ud af den her, så skal jeg bruge to koordinater til at beskrive, hvad det er for et element, jeg kan bruge. Og der skal man først sige, jamen, hvad er det for en række, man vil have ud, om det er første eller anden række, der er to rækker at vælge imellem, og om det er første eller anden række, eller første eller anden kolonne, man skal ud. Så nu vil jeg gerne have noget ud fra anden række, første kolonne. Jeg håber, at det bliver et tretal. Det ser også ud til at give det, og hvis vi lige sammenligner med A-matrisen, så kan jeg også se, at det faktisk stemmer ret pænt. Med at vi har anden kolonne, kan sige hernede, og så første, eller anden række, skal det være, og så første kolonne, altså tretallet hernede. Man har også mulighed for at hive mere end én værdi ud af gangen, så hvis jeg vil have alle værdier i anden række, så kan jeg skrive 2, komma, og så kolon, som betyder at tage alle værdierne ud af den her række. Så får jeg hele anden række ud. Og tilsvarende kan jeg så selvfølgelig også hive første række ud. Og ja, på den her måde kan man pille de elementer ud af matricen, man er interesseret i. Vi har også mulighed for at gøre noget andet, nemlig at sige, hvis vi nu vil have første kolonne ud, så siger man, at vi vil have alle rækkerne ud, men vi vil kun have den første kolonne. Sådan her. Og så får vi første kolonne ud, som bestod af det her et-tal og tre-tallet hernede. Så på den måde kan man tilgå forskellige værdier i en matrice. Og på samme måde kan man faktisk også sige, at den her værdi i matricen skal opdateres. Så hvis jeg synes, at det er forkert, der står et tal på den her plads, altså i første række, første kolonne, så kan jeg sige, at a på plads 1,1, den skal være 7. Jeg gør her. Og så viser MATLAB hele A-matricen, ikke kun den værdi, der er blevet ændret. Og nu kan vi så se, jamen, hvordan A før havde den her struktur med 1, 2, 3, 3, 2. Nu er 7, 2, 3, 2. Sådan. Så på den måde kan man til dels hive enkelte værdier ud af en matrice, og man kan også komme til at ændre værdien i en matrice. Og det kan man bruge i forskellige sammenhænge. Jeg vil gerne lige prøve at vise, hvordan man kan sortere en liste af tal på relativt simpel vis. Så lad os prøve at se, hvordan vi kan gøre det.
Lad os kalde for listen for M, og så giver vi den nogle tal i forskellige orden. Og så fortæller lige, hvad det er for en algoritme, vi vil bruge. Det er en, der hedder bubble sort, og hvis vi bare kører den her til at starte med, så får vi alle værdierne ud her. Og det er jo bare i den rækkefølge, de ligger i listen lige nu. Det vi så gerne vil have ud, det er, at vi gerne vil have sorteret listen, sådan at vi har det mindste element først. Så det her total kommer til at stå på den første plads, og så 3-tal, og så 5, og så 6 og 7. Sådan at listen bliver sorteret. Og den måde, man kommer til at gøre det på, det er at sammenligne de to første elementer og sige, okay, står de rigtige i forhold til hinanden? Hvis ikke de står rigtigt, så bytter vi om på dem, og så sammenligner vi de næste to elementer i listen. Så lad os prøve at gøre det. Vi skal lave en forlykke, som kommer til at tælle fra 1, 2, 3, 4, som er det første element i det par, vi ønsker at sammenligne. Så vi siger for k lige med 1 til 4, slutter vi forlykken af. Og så vil vi sige, hvis m på plads k er større end m på plads k plus 1, så skal vi bytte om på den. Så derfor, elementerne står forkert, så derfor skal de byttes. Og så lad os prøve at se, om vi kan få byttet dem. Så det jeg gerne vil have, først vil jeg gemme en af værdierne, så den på plads mk, gemmer jeg en variabel, der hedder t. Så værdien på plads mk skal jeg erstatte med værdien af mk plus 1. Og til sidst skal jeg tage værdien på mk plus 1 plads og sætte til t. Sådan her. Så sætter jeg lige semikolon her, fordi så hver eneste gang der sker en ændring, så kan vi se, jamen, hvad er det, der bliver ændret. Så langt, så godt. Så nu har vi noget, der er i stand til at sammenligne elementerne. De her to, de her to, de her to og de her to. Så vi kører listen igennem en gang, og så lad os prøve at se, hvad der egentlig sker. Vi kan se, at debuggeren stopper her ved linje 35, hvor jeg har bedt den om at gøre det, og så kan jeg trykke på F10, for at få den til at køre videre. Og så kan vi se, til at starte med, så kan vi se, hvordan listen så ud til at starte med. Det var præcis det samme, som der stod heroppe. Man har bare fjernet kommaerne og den firkantede parentes. Og så efter første ombygning, så har man sammenlignet 7 og 3 med hinanden. Fundet ud af, at 7 var større end 3, og dermed skulle de byttes. Og nu er det tid til at sammenligne de her to med hinanden. Så vi kan bare lade den køre videre. Gør vi at trykke på F5, så kommer vi herned igen. Og så tager vi en runde til. Og så kan vi se, 7 og 6, de er også blevet byttet om. Og nu bliver 7 og 2 byttet om. Og nu bliver 5 og 7 byttet om. Så nu er vi faktisk nået igennem hele listen her en gang. Og vi har fået flyttet det største element fra en af de første pladser. Det var faktisk det allerførste plads, og nu står den til sidst. Men resten af listen, den har vi ikke sorteret. Nå, det var lidt noget rod. Lad os lige se, om vi bare kan prøve at bruge lykken her en gang til. Og nu fik jeg lige kørt hele filen igen. Det var egentlig forkert. Nå, så får vi set sorteringsprocessen igen. Så nu sammenligner vi 7 og 3. De bliver byttet. Så sammenligner vi 7 og 6. De bliver også byttet. Så bliver 7 og 2 sammenlignet. De bliver også byttet. Og så 7 og 5, der også bliver byttet. Og så starter vi forfra. Hernede med 6 og 3, der bliver sammenlignet. Der sker ikke noget, så bliver... Nej, så kan vi køre den her blok igen. Så sammenligner vi 6 og 3. Det har vi gjort. Så sammenligner vi 6 og 2. Og så er vi nået ind i den her if-lykke, eller if-sætning. Og så er vi stoppet. Når vi så kører videre derfra, jamen så er 6 og 2 blevet byttet om til 2 og 6. Og så er de her to, der bliver sammenlignet.
Og sådan kan vi fortsætte et par gange her. Ej, nu kommer jeg til at køre det hele igen. Så nu lader jeg lige køre det hele igennem, og så kører gruppen en gang til, og en gang til. Så alt i alt har vi kørt den fire gange eller sådan noget. Og det resultat er nu, det er, at nu har jeg fået sorteret hele listen. Det kan selvfølgelig gøres lidt smartere end det her, fordi det er lidt noget bøvl, at jeg manuelt skal holde styr på, hvor mange gange jeg skal igennem det her. Og den simpleste måde at gøre det på, det er at sige, jamen fint nok, for KK lige med 1 til 4. Og så skal vi have sluttet hernede. Så skal jeg lige vise jer en anden ting, fordi hvis man markerer noget kode i MATLAB og trykker Ctrl I, så indrykker MATLAB koden. Sådan at hver eneste gang man har en for eller en if-sætning, så bliver koden rykket ind. Det gør det lettere at se, hvilke dele af koden der hænger sammen. Så hvis vi kører det her nu, så kan vi vi sætter lige for ryddet alt det her. Så kan vi køre vores bubble sort. Og vi kan se, hvordan vi starter med noget, der slet ikke er sorteret, og så hvordan hver eneste gang vi har byttet om på noget, jamen så kommer vi tættere og tættere på, at det her bliver sorteret. Til sidst så har vi den her liste, der er sorteret. Så her har vi implementeret en simpel sorteringsalgoritme. Der er en enkelt ændring, jeg vil lave herfra, og det er i stedet for at sige, at listen skal starte ved 1 og slutte ved 4, så skal den slutte ved længden af listen. Den kan hive ud ved at skrive links. Den siger 5. Men det er faktisk lidt for meget for os, så vi tager lige minus 1, fordi ellers så tager vi det sidste element ud, og så sammenligner med den næste. Det kan ikke helt lade sig gøre. Så den er på plads der, og tilsvarende, så kan vi også slippe af med 4-tallet her. Og så uanset hvor mange elementer vi kommer til at have i listen her, så skulle vi gerne være i stand til at sortere den og få det hele ud her. Og det gør vi også. Så langt så godt.